Når de mest populære film- og skuespillere skal hyldes ved årets udgave af Svendprisen, bliver det med det populære makkerpar Ditte Hansen og Louise Mirits i front. De to komikere, der blandt andet er kendt fra DR's komedieserie Ditte og Louise, bliver værter for det store prisuddelingsshow, der finder sted den 30. august. Igen i år bliver det torvet i Svendborg, der danner rammen om uddelingen af Svendprisen, der er den eneste danske filmpris, hvor publikum bestemmer, hvem der skal løbe med titlerne. Det er i år 13. gang Svendprisen uddeles, og der skal i år uddeles otte priser, blandt andet for mest populære danske film, bedste danske skuespiller og skuespillerinde, samt årets tv-dramaserie. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo